Så kan I to erkende, I står her ved mig i dag lørdag den 24. og 25. Og det er G0324 og D0442. Og det er i forhold til straffesagen, som Monica fra strafferetten ikke har svaret på endnu. Det er sagen ved EU-kommissionen, som der stadigvæk ikke er blevet berettiget i forhold til databeskyttelsesloven. Det er sagen, der ligger ved den uafhængige politiklagemyndighed siden 2020. Det er sagen, der har været igennem 3 advokater. Men det er ikke derfor, vi er her. Det er derfor, vi er her. Nej. Fordi jeg kan jo ikke få samtale med jer. Så hver eneste gang, jeg begynder at true nogen, og nu er vi jo så tilbage ved sigtelserne, hvor jeg bliver domstolserklæret, at jeg skal mentalundersøges, men jeg har ikke svaret på noget endnu. Nej. Så den domstolsafgørelse har vi jo ikke fået fuldfølt endnu. Så når I ikke svarer på nogen af de her ting endnu, og den eneste måde, jeg kan forsøge Sønderjyllands politi i tale på, det er ved at true nogen. Og sådan har det været siden 2023. Det er stadigvæk sagen om manglende lægeerklæring i forhold til manglende overholdelse af databeskyttelsesloven GDPR artikel 16 og GDPR artikel 17D dokumentfalsk udøvet af Syd- og Sønderjyllands politi. Vi har fået det. Så vil du give mig anklageskriftet? Det er ikke et anklageskrift. Nå, hvad er det så, du kommer med der? Du kommer med nogle papirer, dem skal jeg jo have. Nej, du skal ikke have det. Hvorfor skal jeg ikke have det? Hvorfor kommer du så? Det er mit arbejdsdokument. Jamen, ved du hvad, du kommer jo for sent, for sagen er jo allerede anmeldt. Kevin er jo meldt. Den sag, der er meldt, den ligger ved den uafhængige politiklagemyndighed. Vi kører igen. Ja, det synes jeg. Hvorfor kommer I og generer mig på en lørdag? Vi skulle sigte dig. Jamen, I har jo bare sådan, I kan jo bare sende det. Nej, man skal sigte dig på den her måde. Nå, jamen altså, jeg har jo længe sigtet Kevin. Lige netop. Du kan ikke sigte. Jamen, det har jeg jo gjort. Jeg har jo sendt det til den uafhængige politiklagemyndighed. Tænk sig, jeg er nødt til at true, for at kunne få svar fra jer fra en sag fra 2020. Nej, det burde ikke være nødvendigt. Det er sørgeligt. Ja, det er sørgeligt. I sidder og laver dokumentfalsk i en sag fra 2020. Vi kører igen, ikke? Ja, det tror jeg. Kan du have det godt? I lige måde. Er du venlig at hilse Monica fra strafferetten, så sige, at jeg skal have svar i forhold til, hvordan jeg får min mail fra e-boks. Det er det, hvad I kalder for springhofter. Jamen, det er den sag her. Men jeg kender ikke Monica. Jamen, hvis du ikke kender Monica, du ikke kender den sag her, hvorfor står du så? Det er fordi, du har troet. Jamen, jeg har jo troet, fordi jeg ikke har svaret endnu. Ja, og det skriver jeg. Jamen, det vil du være sagen, den ligger alle de forskellige sager. Nu har jeg den her på film, ikke også? Lad være med at komme og chikanere folk. Det skal vi nok lade. Det er jo, jeg melder jer for chikane, straffelovens paragraf 244. Ja, husk lige hjælp, når du kører på løbehjul, ikke også? Så ja, det er godt. Godt. Ha' det godt. Hej, hej. Hej, hej.